Tønder Kommunes kommende liberale stemme på Christiansborg. Et kæmpe familie mennesker, som har både socialt og erhvervspolitisk engagement. Vil I give en kæmpe hånd til folketingskandidat for Tønderkredsen, Tilde Holst Uredal. Værsgo, Tilde. Ordet er dit. Mange tak. Vær så god. Held og lykke. Ja. Tak for det. Kære alle sammen, tak fordi I er kommet i dag på en dag, hvor vi samles om det, som binder os sammen, nemlig vores grundlov. Vi fejrer i dag, at vi har en grundlov, og dermed friheder, rettigheder og et demokrati, som mange ude i verden misunder os. Det er faktisk lidt vildt, når man tænker over det, at vi har retten til at sige vores mening, vælge vores politikere, og så bagefter, så må vi også godt sige dem imod igen. Og jeg skal hilse at sige, at mine unge mennesker derhjemme, de udøver det med stor entusiasme, og sige mig imod i hvert fald. Grundlovsdag er også lidt af en særling i vores kalender. Det er ikke en fridag for alle, og man får sjældent nogle gaver, men alligevel så møder vi op. Og hvorfor gør vi det? Det er fordi det her, det handler ikke om gaver. Det handler om noget, som er langt større. Vores ansvar som borgere. Vores ret til at blive hørt, og vores pligt til at deltage. Jeg hedder Tilde, og jeg er folketingskandidat i Sydjyllands Storkreds, nærmere for Tønderkredsen her hos jer. Jeg er 45 år, og jeg bor i Agerskov med min mand og vores 4 børn, som spænder lige fra børnehavealderen og til voksenlivet. Jeg ved godt, at det ikke altid er nemt at få det hele til at gå op, men jeg ved også, at i spændingsfeltet imellem hverdagskaos og kærlighed, det er der, at livet det leves. Vi skal have fællesskab og frivillighed hele livet. Jeg er lokalrådsformand i Agerskov. Jeg er med i bestyrelsen i DGI i Sønderjylland og i LAG Haderslev Tønder. Det er ikke bare titler, det er hjertesager for mig. For jeg ved, hvad frivillighed betyder i de små samfund, vi bor i hernede. Jeg bliver rørt, hver gang jeg ser frivilligheden i aktion. Når nogen rækker hånden op og siger, jeg vil godt tage en ekstra vagt i Hobbeborgen til byfesten, selvom man ved, at de skal op bage, de skal placere biler ude på parkeringspladsen, og så skal de også lige finde den der mikrofon, som vi jo godt ved ikke virker så godt i forsamlingshuset. Jeg ved også, hvordan det er, når en borger ringer med en god idé, måske en legeplads, en ny sti eller et arrangement, som kan samle byen. Og vi sætter os ned sammen og siger, det her, det gør vi. Og ja, så møder man muren. Papirarbejdet og reglerne, alle de arbejdsgange, som er så lange, at man kan nå at holde barnedåb og sølvbryllup undervejs. Og som lokalrådsformand, jamen, så er det min opgave at forklare og holde gejsten oppe og holde håbet i live. Nogle gange i meget lang tid. Og det er ikke altid helt nemt, skal jeg hilse at sige, men jeg gør det med glæde. Det er lidt som et fodboldhold, uden bolde. Du skal hele tiden motivere, skubbe og hoppe, imens nogen inde på rådhuset siger, vi skal lige have det i 3. høring først. Men ved I hvad? Vi gør det alligevel, for fællesskabet, det er stærkere end systemet, og fordi vi ved, at det er i det nære, de store forandringer sker. Det er her, vi kan gøre de små forskelle, som betyder noget for mange. Er grundloven under pres? Når jeg efter en lang dag sidder derhjemme ved køkkenbordet, så kan jeg godt få den der tanke, at det er lidt en kamp imod systemet nogle gange, og få tingene til at gå op i en højere enhed. En kamp, som til tider føles urimelig, og sådan bør det ikke være. Systemet skal være til for os, og ikke omvendt. Det vi risikerer, at folk oplever, det er, at det bliver et samfund med dem og os. En splittelse frem for samling. Det ser jeg i flere sammenhænge. Dem, som forvalter reglerne i kommunerne, mod dem, som skal udføre tingene i praksis. Dem, som sidder i København ved et skrivebord, og dem, som bor på landet. Dem, som går på arbejde i skjorte, og dem, som går på arbejde med arbejdstøj. Splittelse og polarisering er for mig en farlig ting.
Vi ser det ude i verden i øjeblikket, hvor den er eksploderet, siden vi stod her sidst for et år siden. Et land som USA, som historisk set er en af vores nære venner og vores allierede, kæmper i øjeblikket med øget polarisering, hvor dem og os begrebet det flittigt bliver brugt. Samtidig med en administration, som udfordrer landets forfatning og landets domstole. Vi har taget rigtig mange ting til os fra USA. Men denne her tendens, den skal vi ikke tage til os. Tværtimod så viser det mig, hvor vigtigt det er, at vi skal passe på og værne om vores grundlov. Vi skal bygge vores velfærd nedefra, ikke regne den ud oppefra. Grundlovens frihed, det betyder ingenting, hvis ikke vi også har mulighed for at leve det liv, vi rigtig gerne vil, lige der, hvor vi er. Jeg tror på, at velfærd det bygges nedefra, ikke fra et kontor i København, men af mennesker, som kender hverdagen. Af den pædagog, som ved, hvad det betyder lige at give lidt ekstra omsorg til det lille barn, der har brug for det. Eller den skoleleder, som kæmper for at holde fast i fagligheden og det fællesskab, der er på en lille skole. Derfor skal vi turde investere i de små steder, i de små skoler og i de små daginstitutioner. Ikke fordi de er billige, men fordi de er særdeles vigtige. Og ja, det koster. Men det koster mere, hvis vi ikke gør det. Når familier de flytter fra landområderne, fordi der mangler tilbud og tryghed, så mister vi ikke bare indbyggere. Vi mister liv, og vi mister identitet som danskere. Vi ser i mine øjne ind i en fremtid, hvor udviklingen og huspriserne i nogle dele af landet de stikker af, mens det i andre dele af landet går helt i stå. Det skaber polarisering, og det skal vi have rigtig stor opmærksomhed på. Vi skal nemlig forhindre, at det ikke bliver dem og os. Danmark er et lille land, så lille, at vi ikke kan tillade os at hægte nogen som helst områder af. Skal landkommunerne så på støtten? Nej, det er ikke det, jeg siger. Jeg siger, at vi bliver nødt til at prioritere landkommunerne anderledes, end vi gør i dag, hvis vi også om 25 år skal have andet end liv i de store byer. Lad mig her citere Kim Larsen, som engang sagde, jeg kan ikke forstå, hvad en regering skal gøre godt for, hvis det ikke er for at hjælpe de svage. De stærke, de skal sgu nok klare sig. Det var nok ikke landets kommuner, Kim Larsen tænkte på, da han sagde det. Men citatet er meget rammende for, hvordan jeg ser, at ulighederne i landets kommuner skal rettes op. Hvis vi ikke prioriterer, at der skal liv uden for de store byer, så vil vi miste noget, som er meget værdifuldt, og som ikke kommer igen, hvis det først forsvinder. Gennem de seneste år, og særligt for nyligt, har vi oplevet stigmatisering af de fagområder, som i stort tal findes uden for de store byer. Vi ser det i form af stigmatisering af blandt andet landmænd og fiskere, som der bliver lagt for dagen af blandt andet en minister her for nylig. Landmændene og fiskerne bliver jævnligt massivt beskyldt for og hængt ud for at være årsagen til vores klimaforandringer og vores miljøudfordringer, som er blevet mere og mere synlige de seneste år. Og det synes jeg ikke, vi kan være bekendt. Jeg må virkelig advare mod denne her tendens, hvor det er, at nogen forsøger at skabe et billede af dem og os. Frem for at hænge enkelte erhverv ud i offentlig gabestok, så bør vi kigge sammen på årsagerne til de her problemer. For de er i mine øjne langt mere komplekse og kræver langt mere dybdegående løsninger, end at nogle erhverv de bliver udskammet og hængt ud og nedlagt hen over natten. Erhvervsliv og landbrug. Vi skal have mere tillid frem for kontrol. Jeg taler løbende med rigtig mange lokale erhvervsdrivende, både dem med gummistøv og med habit. Fælles for dem er, at de møder mere og mere bureaukrati. Jeg spørger mig selv, hvorfor bliver vi ved med at mistænkeliggøre dem, som får hjulene i gang? Landmændene, der står op
længe før solen, og tager ansvar for både produktion og natur. Iværksætterne, som tør tage en chance, som ofte bruger flere timer på papirarbejde frem for at drive deres forretning. Vi har brug for mindre bureaukrati og mere tillid. Og det gælder også i den grønne omstilling. Derfor så kæmper jeg for en grøn trepart, hvor landbruget, erhvervsliv og civilsamfund de samarbejder. For vi når ikke i mål med skæld ud og flere skemaer. Vi når i mål, hvis vi samarbejder og finder løsninger, som virker i virkeligheden. Sønderjylland skal ikke være et sted, man bare kører igennem, men det skal være der, hvor man stopper op. Vi har rigtig meget at være stolte af her i Sønderjylland. Vi har kulturen og historien og naturen, som her i Møgelsønder. Og ja, så har vi pølser, som er noget helt særligt. Og en gæstfrihed, som er lige så stort som vores udsyn. Men vi skal turde satse mere på turisme. Ikke med store slogans fra København, men med investeringer i oplevelser, overnatning og lokale samarbejder. Så Sønderjylland bliver et sted, man vælger at besøge, og ikke bare passere på motorvejen. Et Danmark, hvor der er plads til alle. Ja, demokratiet, det handler jo også om, at der skal være plads til forskellighed. Til børn med særlige behov, til de unge, som kæmper med at finde deres plads i livet, til de ældre, der har givet hele deres liv til fællesskabet, og som fortjener en værdig alderdom. Det kræver, at vi har personale nok, og at det personale det er uddannet og anerkendt. Vi kan ikke bare effektivisere os ud af manglen på omsorg. Vi bliver nødt til at prioritere menneskerne før systemet. Grundloven og livet, vi bygger ovenpå. Kære alle sammen, grundloven det er ikke bare en gammel bog, som er 176 år gammel. Den lever i allerbedste velgående. Hver gang vi samles i forsamlingshuset, engagerer os i lokalrådet eller stiller op som frivillige i det lokalsamfund, vi lever i, eller i politik som i dag, det er jo også frivillige, der har arrangeret dette. Den lever, når vi tager ordet, når vi lytter til hinanden. Den er fundamentet under det liv, som vi bygger sammen. Jeg kæmper for et Danmark, hvor vi tør tro på det, nære. Et Danmark, hvor frivillighed bliver hyldet og ikke udnyttet. Et Danmark, hvor man kan starte virksomhed uden at blive kvalt i regler. Et Danmark, hvor man kan være barn i en lille skole og have en stor fremtid. Et Danmark, hvor man kan være lidt uenig, men uden at være uvenner. Så lad os fejre vores grundlov med højt til loftet, dybt fællesskab og gerne lidt lune i stemmen. For hvis vi ikke kan grine sammen, hvordan skal vi så kunne løse noget sammen? Tak for jeres tid, og tak for jeres tillid, og tillykke med Grundlovsdag.